Lær, hvordan du bruger maskiner. Hvordan du bruger maskiner rigtigt. Husk at få en ordentlig instruktion og følg den. Følg instruktionen til pappresser, affaldskomprimator, flaskeautomat, hakke, elte og rørmaskiner. Eller bare dem, der skal. Lad være med at fjerne afskærmning eller sikkerhedsudstyr. Ikke fjerne afskærmning og sikkerhedsudstyr. Ikke afbryde, mens maskinerne er i brug. Og brug ikke maskiner, der er i stykker. Der er maskiner, unge under 18 år ikke må bruge. Dem skal du kende. Uanset hvilken maskine du bruger, skal du vide, hvordan du gør. Så du ikke kommer til skade, men gør det rigtigt.